you let her go. Fordi jeg gerne ud. Også endelig, ja. Jeg vil lave en fucking god tur! Ja! Glæder vi os? Ja. Jacuzzi! Jeg fik ikke det der fald. Ja. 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 Okay. Oh no! Are you okay? Nej, okay. I broke my leg. Oh my god. What happened? Oh my god, you giving birth?
Men det er Victor står deroppe. Bare kør derned. Nej, Sepp. Det er blå pist. Wow, man. Jeg sværger, hvad de laver. 1 sekund, så siger jeg ikke, hvor vi skal køre hen. Det er legit ikke så svært. Der er et kæmpe gult og grønt skilt. Jeg står ikke. En gang, så glemmer jeg lige at sige, at vi skal køre derned, og så kører de bare. You have to lean forward. Yes, now you're doing the right. Slow for, oh shit. Hi Ida. Bare sådan en dokumentar om resten af bakken. Ja. You all right? No, you're all under. Det var sgu godt, Ida, så fik vi det med. Idas fald. Er det første fald i dag, Ida? Er det første fald i dag? Ja. Ja, vi fik det med. Undskyld, Oscar. Det er okay, Ida. Endelig, den filmer, ikke? Jo. Okay, godt nok. It's a beautiful pose. Yes, thank you very much. Ej, det var ærgerligt, at jeg ikke kunne filme det. Fuck. Jeg prøvede, du ved. Jeg kørte baglæns og prøvede fucking at skyde, så min yderste ski var fast. Filmer den nu, blinker den? Ja, det er Er du klar, Mathilde? Mathilde, vil du have et trick? Spark til den der. Ja, sådan der. Mathilde, er du okay? Mathilde, sådan her. Prøv at kigge. Du skal gøre sådan der. Bang, bang. Bang, bang. Det skal udlægges! Fucking tænk, det er Elisas fjæs, du sparker. Okay. Bare ned ad bakken. Jeg svær, jeg elsker når jeg siger, jeg ved ikke hvilken vej det er, jeg skal. Ja, kommer her, plus mange du. Kom her, lille. Kør Luna, jeg filmer jer. Kør Emil, jeg filmer jer. Jeg filmer jer bare. At det var meningen, jeg ville filme jer køre forbi. Jeg vil lige ved at ramme hende. Det kommer med på videoen. Kører min egen, så jeg gør sådan der, fuck, jeg kører godt. Og så er jeg sådan der, fuck, der er en dame. Man skal lige huske at kigge op, man. Der er nogen, der kommer med solsko. Jeg tænker bare, der er en, der laver den der. Fra side til side. Jeg kan ikke lige tæve, om der er en rise i fronten eller et eller andet. Jeg vil ikke kætte sig bare fast i det der fucking metal. Det vil ikke komme op over dig. Ja. Fuck irriterende. Hvad så, Ida? Er du okay? Fik du luft? Fløj du? Ja. We had a man down. Jeg så bare en ligge på jorden, ikke? Så jeg sådan her. Men det er Ida, så stopper og kører tilbage. Ej, jeg ved sikkert, om jeg tør tage de der hop igen. Jeg flyver så højt hver gang.
skal stoppe ved den. Jo, jeg filmer jer. Eller vent, tjek lige at filme for os selv. Du filmer? Ja, du filmer. Du har filmet i 54 sekunder. Men du kan se, at det filmer jer, og jeg filmer himlen. Nå, det filmer os. Hej. Hej. Jeg hedder Luna. Og nu skal My name Luna. Og der har vi Julie. Zoom, zoom. Jeg stiger mig frem, så man kan se jer. Altså, der er ret fedt. Jeg ramte lige sådan der et stykke grus midt på pisten. Og man bare, så det var sådan... Oha! Nej, men det er jeg godt. Det er bare udkanten. Derfor må man gerne have lejeski. Hvad så, drenger? Luna, du er ikke drengen nu. Du må godt køre, Julius, der. Øj, fuck det, nu kører jeg altså også. Så jeg kan foran dig. Så lad mig falde. Er det en aftale? Hvad gjorde det, Victor? Øj, skal vi køre? Jeg overhælder os sgu nok. Jeg hader snowboarder. De er sådan der, de er mentalt skadet. Sådan der, jeg forstår ikke, hvad de laver. Ej, skal vi lære sådan en panorama her med kamera? Are you taking a picture? Op i luften, det gjorde sådan, det brækkede og sådan lidt. Jeg synes snart. Yes, it's filming. Så det er Anielas første tur på en sort pis. Sort og sort. Rød pis. Rød pis. Sort pis! I Canada. Ja. Åh, fuck mig. Så det her er status. Vi behøver ikke vaske hår. Jeg skal bare skylle dig. So I'm gonna make a cooking show. Vi er på vandretur. Ja, den er helt stable. Du ser bare min ansigt. Det er minus 16 grader. Så Aniela er på vej op i sneen. Så lad os få en god vinkel her. Go, Pia, go, go, go! Hej, blokke!
Nogen som er beskidt. Jeg er beskidt. Så man ikke kan lide. Se på det.